Vi skal til at tegne nogle baner, og her er et eksempel på en baneføring med den komponentplacering, I har fået udleveret. I kan se, at der er forskel i bredden på de her to baner, og det er noget, vi satte over i Multisim. Udover det satte vi jo også op, hvad er det for en ben, der skal have fat i hvad for en ben. Og det er faktisk resulteret i de her gule ResNet-streger, som er i Ultiboard nu. Udover det, så har vi jo en masse andre regler, og vi skal lige sætte en mere op, og den hedder PCB Properties, og så skal vi ind i den, der hedder Pad Vias, og i drill-diameteren, der skal vi have 0.5, og i pad-diameteren skal være 1.2. Normalt vil jeg tage 1.5, fordi det er nemmere at lodde, men vi har ikke så meget plads, så ok. Vi skal gå ind og kigge på, hvordan skal vi tegne de her baner. Og vi har to måder. Vi har en line og en follow me. Follow me er en rigtig god en, fordi den tager højde for alle de her informationer, vi har fået over fra Multisim, alle vores regler. Hvad for nogle ben skal have fat i hvad for nogle ben, og hvad for nogle skal ikke have fat i hvad for nogle ben. Hvis det er, vi tager line, så er det ligesom at give et barn en blyant i hånden. Der kan ske en masse ulykker, og det kan det faktisk også med denne her. Så vend jer til at bruge follow me. Den vil også prøve at vise jer, hvilken vej I kan køre hen til den næste ø. Vi skal hen og have fundet ud af, hvad for en lag vil vi tegne på. Og hvis vi vælger cover top, så kan man dobbeltklikke på selve teksten, eller man kan vælge den herop. Vi dobbeltklikker den lige her, og så slukker vi for bunden. Og det er simpelthen fordi, vi har egentlig på J1 og 2 er to øer, der ligger ovenpå hinanden. Der er en på toppen og en på bunden. Og der kan der nogle gange være lidt problem, hvad er det for en af øerne, vi har fat i. Så hvis vi slukker for det lag, vi ikke arbejder på, så ved vi det. Så vælger vi follow me, og vi går ned på en ø hernede. Og så nu kan I se, der er kommet nogle hvide krydser hen over nogle øer. Der er 3 øer, som der har hvide krydser. Og det er de 3 øer, der egentlig skal forbindes sammen. Og som I kan se med follow me, så foreslår den, hvilken vej skal vi gå. Og hvis vi er tilfreds, så dobbeltklikker vi. Hvis vi kun er tilfreds med det første stykke, altså det som der er tegnet grøn, så klikker vi bare en gang, og så kører vi videre derfra. Men jeg er tilfreds med det hele, så jeg dobbeltklikker. Sådan der. Og så skal vi lige have koblet den tredje ø på, og så dobbeltklikke igen. Nu zoomer vi lige lidt ind her. I kan se, der er en trekant på denne her ø, og det er der også nede på denne her nede. Og det vil sige, at de to øer, den på toppen og den på bunden, skal faktisk egentlig kobles sammen. Hvis det var, vi har haft gennemdateringer i produktionen her på IHA, så kunne vi bare have valgt en via inde på selve øen. Men det har vi ikke, så derfor skal viaen ligge udenfor. Så vi går lige ind og lægger en via herude, sådan der, og så tager vi follow me, og så kan I se, den vil simpelthen ikke tage fat i den via, vi lige har lagt. Og det er simpelthen fordi, at systemet, det har ikke fået at vide, at den via skal høre til det her net. Så derfor vil den ikke koble det sammen. Så der bliver vi nødt til at escape, og så gå over i line. Men vi ved jo, at den skal være der, så derfor må vi godt bruge line. Sådan der. Nu ved den så til gengæld, at hvis vi kører videre derfra, det er det samme punkt som det herinde. Så det kan man godt med follow me. Vi skulle have fat hernede også på denne her. Så der kan vi jo lige sætte en via ind igen, og så line. Og så lige tegne den ud til sådan der. Og hvis det er, at vi så prøver at gå over i follow me, og så vi prøve at tegne ned, så vi får fat hernede, så kan I se, at den vil ikke, fordi at den har fået at vide, de to baner der skal ikke have fat i hinanden, så det vil den ikke. Det kunne man godt tegne med linje, men det vil jo gøre, at printet ikke vil virke. Så vi escaper, og så kan vi gøre det, at vi går over på bundlaget, og så slår vi for toplaget, sådan der, og så kan vi bruge follow me, og så vil I kunne se, nu vil den godt derned. Fordi nu tegner vi på undersiden, og det andet ligger på oversiden. Så det er ikke noget problem. Udover det, så skal vi jo ind og have fat i øen herinde. Og så dobbeltklikker vi, og vi skal have fat i øen herinde, og dobbeltklikker. Og I vil kunne se, lige pludselig så tegner den faktisk en via her, og en via her. Og hvorfor den gør det, det ved jeg ikke, fordi vi har jo egentlig forbindelsen fra den ene lag til den anden, lige her ved siden af. Så jeg ved ikke, hvorfor den gør det. Og hvis den gør det, så er der bare en vej, og det er vælge via herop og sluk for det andet. Og vi skal lige escape. Altid dobbelt escape, så er man helt ude af det.
og så kan man vælge den og slette den. For den har ikke nogen funktion. Og det er altså en fordel at ikke at have alt for mange via. Vi prøver lige at kigge på et andet problem, vi har. Og det er jo, at på IHA, der kunne vi jo ikke lave gennemplateringer. Det vil sige, hvis en connector som denne her, den har jo en stor krop, så den lukker af, for at vi ikke kan lodde på oversiden, altså øen på oversiden. Så derfor så kan vi ikke køre nogle baner ud fra oversiden. Så derfor så skal vi lige have lavet en via uden for selve komponenten. Så vi gør det, at vi åbner toplaget. Vi går over og vælger, at vi skal arbejde med baner. Og så trækker vi lige den her ud. Sådan her. Og så kan man gøre det, at man lige sætter en via herude. Sådan. Og så har vi jo tegnet, eller snakket om, at vi gerne vil arbejde med baner. Så vi kan klikke ind på den her, og I kan se, at den bliver striblet. Og så kan vi sige Shift Layer. Og den der lille en herinde, den skal vi også lige have skiftet lag på. Sådan der. Nu har vi jo taget højde for, at vores problemer med gennemplateringer, fordi nu skal den løjes på undersiden af printet, og det er jo ikke noget problem. Og så banen går ud og har fat igennem via op til toppen og kører videre. Nu skal I bare have lavet alle banerne.